Gísli Kristjánsson, han satte dansk eller islandsk rekord i træk med 155 kilo, og han satte samtidig nordisk veteranrekord. Gísli Kristjánsson from Iceland. First attempt at Lena Björk, 182.5 kilo. Stemplade nu ind. Og ja, kom her! Kom bare stand der nu, spand nu! Giv ind! Ja, stand der, det er godt! Ja!